Der bor en bager på Nørregade. Han bager kringler og julekager. Han bager store, han bager små. Han bager nogle med sukker på. Hej, Ravn. Hej, Karina. Hej med jer. Ved du, hvilken dag det er i dag? Lad mig lige tænke navn. Det er den 10. december. Ja, det er rigtigt. Det er den 10. december. Så nu skal vi have tændt lyset her, så vi kan brænde ned over 10-tallet også. Ja, så er det snart 11. Jamen, tiden går jo hurtigt. Der er ikke ret mange dage til jul. Der er kun 14 dage til jul nu. Åh, det er spændende. Ja, det er lidt spændende. Så dejligt med jul. Så tænder vi lige lyset her. Ej, ved du hvad, Ravn? Nej. Da jeg skulle ud af døren i dag, ja, der kunne jeg ikke finde min madpakke. Nå, går det ikke det? Nej. Og det var lidt mærkeligt, og så tænkte jeg, men så fik jeg en idé, at når jeg nu ikke kunne finde min madpakke, så kunne det være, at det var i dag, vi skulle bage julekager. Ja! Yeah! Og det har du glædet dig til, var Ravn? Ja! Yeah! Det er da også meget hyggeligt at bage julekager. Så heldigvis, så havde jeg lige noget dej, og så kan vi jo få bagt nogle julekager. Yeah! Og så kan vi pynte dem i morgen, når de har været i ovnen og blevet kolde igen. Ja, det var en god idé, Karina. Ja. Så, hvad hedder det? Jeg har simpelthen taget med til julekager i dag. Så her var nemlig noget dej. Og så der er ikke så meget. Og der er faktisk ret meget, for når man triller det ud, så bliver det faktisk til ret mange julekager. Nå, gør det det? Ja, det gør det. Og så skal vi selvfølgelig også bruge en kagerulle. Den var lige her. Og det er en stor en. Ja, men det kan også være, at vi skal bruge lidt meget plads her. Men hvis det ikke skal sidde fast i bordet, så må vi også hellere have noget mel. Nå, har du også den der? Ja, det har jeg. Det har jeg lige hernede. Her var der noget mel. Fordi så kan vi nemlig putte mel på bordet. Sådan her. Lige drys lidt mel ud her. Og så også noget mel på kagerullen, det skal man også huske. Sådan der. Også lige noget mel på ærmet, åbenbart. Godt være, at man skal tænke over, hvad for noget tøj man har på, når man bærer kager. Ja, der må ikke komme noget nyt her. Nej, jeg kan da ikke garantere, at der ikke kommer noget i dine fjer. Men så tør vi det af bagefter. Er det i orden, Ravn? Ja, det er i orden. Det var godt. Så skal vi jo have det her rullet ud til sådan nogle kager. Lige til den her væk igen. Ej, det var da også en dum trøje, jeg havde taget på i dag. Kan du hjælpe mig, Ravn, med lige at få den lidt op? Sådan der. Så tror jeg, det går bedre. Så kan du hjælpe mig med at rulle. Hvad siger du til det, Ravn? Ja, det gør det godt. Godt. Så må vi lige have rullet her. Ja, se, nu er du allerede fyldt med mel, Ravn. Nå, det var ikke så godt. Nej, pyt med det. Ved du hvad? Vi børster dig af bagefter. Så ruller vi, så vi kan få den flad. Sådan der. Og så lidt om på den anden side. Så får vi lige rullet dejen ud her. Ja. Er det fint? Ej, den skal nok være lidt tyndere. Ellers så bliver det nogle vældig tykke julekager. Så, lad os se en gang her. Så prøver vi lige at rulle lidt mere. Se om vi kan få den lidt tyndere. Nu er det fint. Ej, ikke helt endnu. Det skal lige være lidt tyndere. Og der er godt nok mel over det hele her. Det er der jo ikke nok af. Det må vi rydde op bagefter. Så den er lidt tyk herovre stadigvæk. Så vi må lige se, om vi kan få rullet. Sådan. Du er altså god til at rulle, Ravn. Ja, det er jeg. Ja. Skal også lige rulle lidt her. Ja, den er lidt. De er lidt tykke endnu. Så vi ruller lige lidt mere. Sådan der. Ja. Nu tror jeg snart, det bliver fint. Og så vender vi den lige lidt om her. Og så ruller vi lige lidt på den sidste side. Så tror jeg, det bliver fint. Hva? Det er du god til, Ravn. Ja. Ej, jeg er helt nælet til. Ja, du er godt nok blevet hvid. Du bliver sådan helt spøgelsesravn. Hva? Skal vi lige se, om vi kan få rullet det sidste ud her. Så. Det kan vi bare se her. Nu tror jeg, den er ved at være der.
Og så lægger jeg lige den her ned, så jeg ikke bruger mere lige nu. Sådan der. Så har jeg så en fin form med ravn. Jeg har sådan en kagemandform. Mm-hmm. Og så har jeg sådan en fin juletræsform. Mm-hmm. Og så har jeg en sådan en kaninform. Ej, den er flot. Er den flot? En julekanin. Og en sommerfugl. Ja, den er også okay. Og så har jeg sådan en julegris. Mm. Nå, Ravn. Hvad for nogen synes du, vi skal lave nogen af? Det ved jeg ikke. Lige se en gang. Jeg har faktisk også et hjerte. Mm. Nå, det var du ikke interesseret i. Jeg synes, at vi skal lave kaniner. Vi kan godt lave en kanin. Så laver vi lige en kanin her. Se en gang. Så var der så lige sådan en lille kanin. Den kan vi lige lægge her. Så. Hvad skal vi så lave, Ravn, for en? En kanin mere. Okay, jamen så laver vi en kanin mere. Der var også en her. Ja. Og hvad skal vi så lave? Vi skal da lave en kanin. Jo, vi har jo lige lavet to kaniner. Ja, en mere. Okay, så laver vi en kanin mere. Sådan der. Og hvad skal vi så lave, Ravn? Vi skal lave en kanin. Skal vi ikke prøve nogle af de andre, det der fine juletræ? Nej. Okay. Hvad med sådan et hjerte? Nej. Sommerfugl. Okay. Så laver vi en julesommerfugl. Den var lige her. Og hvad skal vi så have? En kanin. Okay. Jeg tror, det bliver julekaniner, vi laver i år. Det er jeg ret sikker på her, kan jeg se. Skal vi bare lave flere kaniner, Ravn? Ja! Okay, jamen så laver vi julekaniner. De er da også... Åh, oh, den var der. De er da også meget fine. Skal vi have et lille juletræ? Mm-mm. Okay, flere kaniner? Mm. Jamen, lad os lave en mere her. Så tror du snart, vi kan spise flere? Nej, vi skal have en mere. Okay, så tager vi en kanin mere. Tror du ikke, det er godt? Så tror jeg heller ikke, vi kan spise flere julekager. Nej, det tror jeg heller ikke. Nej, ved du hvad? Så pakker vi det her dej sammen. Ja, sådan der. Så skal vi jo have dem op på en plade, så de kan blive bagt i ovnen. Jeg har lige sådan en plade her bagved. Den kan vi lige sætte op herude i siden. Og så lidt bagepapir på. Jeg mangler lige noget, for vi skal jo lige lave nogle huller i dem, for ellers så kan de ikke... Jeg kan simpelthen ikke få den her plade til at stå. Det vil den ikke. Sådan der. Vi skal lige lave nogle huller i dem, for ellers så kan vi ikke få dem op at hænge. Så vi laver lige sådan et hul i. Fordi så kan vi putte en snor i dem i morgen, når vi har pyntet dem. Nå, det bliver fint. Ja, så kan vi pynte juletræet med kaniner. Ja, en sommerfugl. Ja, en sommerfugl. Det er rigtigt. Den laver vi også lige et hul i her. Og der laver vi også et hul. Der var et hul. Nu er der sådan huller i dem alle sammen. Tror jeg. Sådan der. Ja. Og så kan vi sætte pladen op her. Og sætte kaninerne. Julekaninerne. Sådan. Ja. Nanna, du skal lige flytte dig lidt. Så. Så har vi simpelthen en plade her, der er klar til at blive bagt inde i ovnen. De skal ikke have særlig lang tid, og så når de er blevet kolde, så kan vi pynte dem og sætte en snor i. Ja, det bliver hyggeligt. Så det gør vi i morgen. Jeg glæder mig godt nok til de bag, så tror jeg skal smage en af dem, for jeg er godt nok sulten. Karina? Ja? Gå en gang og kig i sokken. Skal jeg prøve at kigge i sokken? Ja. Okay. Hvad er der deri? Ja, det er noget at se. Okay, jamen så prøver jeg at kigge i sokken. Nu kan det næsten ikke være heroppe for alle de her ting. Hvad må der kan være deri? Kan du hjælpe med at holde? Ja. Så
Jeg lige prøve at se. Den er altså også lang, den her sort. Og så holder du fast her, Ravn. Så hiver jeg. Ja, ja, giv til, Ravn. Vi skal have det ud af. Det er jo min madpakke, Ravn. Ja! Jamen, så behøver jeg jo ikke at vente på, at de er blevet bagt. Så kan jeg jo bare spise lidt af min madpakke nu. Jeg er så sulten. Ja, det er rigtig godt. Ja, det var godt, jeg fandt den. Ja, Ravn. Det var rigtig godt, du fandt den. Tusind tak skal du have. Jeg er jo godt nok også blevet sulten. Ja. Men dem her var vi i hvert fald i ovnen til i morgen. Ja, det gør så. Så tror jeg ikke, vi har mere for i dag. Kan I have det rigtig godt. Vi ses i morgen. Hej hej. Hej hej.